Jo, det er Amagerbanken. Hvad er det problem? Ja, to minutter. 2 minutter, siger jeg til dig. Hey, Henrik, den eller anden spasser, der ikke kan få sin bistand ud af sit dankort. Bare smæk på, mand. Jeg har sygt gode dårlige nyheder, mand. Fuck! Atolaget på Englandsvej brændt ned! Wow. Ikke så dårlige nyheder, mand. Nå, banken er gået konkurs. Altså, konkurs er... Vi har ikke nogen penge, mand. Vi har ikke nogen penge. Okay. Det er sygt gode nyheder, mand. Vi skylder boksen, mand. Vi skal lukke banken på mandag. På mandag, der har jeg jo kundesamtale med Malou Stella for de unge mødre. Det har jeg glædet mig helt vildt meget til. Det kan du sgu da ikke bestemme. God fuck, kan jeg sgu da så? Det er sgu da mig, der er mest kvalificeret, mand. Ja. Fritz, er det faktisk rigtigt nok? Prøv at tænke på, at der er faktisk ham, der vandt ølstafetten. Nå ja. Hvad med de der 800 millioner bobs, jeg scorede fra ham der den gamle efter en meget lang weekend? Hvad er der blevet af dem? Ja, jeg tror sgu, vi skal starte med at spørge Kenneth her, hvorfor fuck han har investeret 400 millioner i fucking færger! Færger? Jamen altså, jeg investerede i Molslinjen, okay? Altså, fordi jeg var skæv, ikke? Altså, jeg tænkte, at, du ved, der kunne være en god idé med sådan en eller anden form for skib, som bare kunne sådan, transportere en eller anden form for biler fra Sjælland til Jylland og sådan et eller andet. Totalt stenet. Hallo, har du hørt om broer, måske? Fuck! Altså, siger du til mig, at de er blevet færdige med de der broer, eller hvad? Sæs, jeg har aldrig været vest for Rødovre, altså. Der er aldrig nogen, der fortæller mig noget her, mand. Ja, jeg synes måske også lige, vi skulle tænke på, hvad fuck de sidste 400 millioner så er blevet brugt til. Hvad? Ja, hvad fuck det, du forklarer det her fucking boligprojekt, du har gang i? Jamen, så altså, brugte jeg lidt penge på nogle boliger ude på det der Østerbro. Hvad fuck er der galt i det? Så det er fucking galt med dig. Det er fucking Østerbro. Hvem fuck gider bo der, mand? Der er ingen kamphund, der er ingen solarier, der er ingen shawarma-bar, mand. Der er pikke langt ud til staden. Præcis! Du er lige så godt tage de penge og proppe dem direkte ned i lokummet, mand. Ej, det kan jeg godt se, det er virkelig dumt. Hvad så skal vi lukke nu, eller hvad? Prøv at høre, jeg har lige fået tatoveret bankens logo. Hey, brødder, det skal du ikke tage stående. Jeg kender en fyr, ikke også? Han kan lave den der tus om til for eksempel en hjort på en motorcykel. Den har jeg ligesom allerede. Hey, Henrik. Ja? Er I gået på røven, eller kan jeg stadig nå for at flytte den der pensionsopsparing? Ja, vi klarer det, eller godt. Du nok, mand. Godt. Hey. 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 Vi ses.